En hel masse biler versus Choo Choo Charles. Det her, det er altså sådan noget, man drømmer om i sin mareridt. Og også når det er, der kommer sådan nogle kæmpe ben. Hvorfor er det, du har behov for ben, Choo-Choo Charles, når det er, du har hjul? Du er et tog, jo! Forbandet tog, der kommer fra helvede eller andet. Men vi skal da i hvert fald prøve at se, om vi kan besejre med nogle af alle de her biler. Og prøv at høre, jeg har en kæmpe overraskelse. Og det er, vi har missilvognen! Men vi har to mere missilvogne. Så det her i dag, det skal nok komme til at gå godt. Men for at få de der fri, skal vi i hvert fald have kørt nogle af alle de her steder. Og skal vi ikke bare starte den her lille taxa? For når man ikke vil tage toget, så kan man jo tage en taxa. Charles, den er lined op. Er du klar? Okay, det er han. Han har spærret hele vejen med benene, men kan jeg ikke køre forbi alligevel? Jeg kan godt køre forbi, men jeg er blevet til gengæld laseret. Han bløder åbenbart, lille. Og prøv at se, hvor har vi ramt ham? Det er en hel hule hele vejen ind her igennem Choo-Choo Charles, og hele vejen ned igennem her. Der er taxaen. Måske var problemet ikke lige... sagde til taxaen, hvor jeg skulle hen. Jeg skulle bare have sagt igennem hele Choo-Choo Charles, som har været herovre igennem. Men skal vi ikke prøve at se, om vi i hvert fald kan flyve hele vejen igennem ham? Og for at flyve hele vejen igennem, skal vi have noget, der kører rigtig stærkt. Vi tager en Nissan GT her, som kommer meget, meget fart på. Here we go! Okay, jeg havde helt glemt benene, og jeg skulle være et styr uden om benene. Men ja, okay, Charles. Den vinder du. Og så bliver jeg nødt til at rydde op med den her, jo. For at skubbe det ud over, så det ikke ligger i vejen nu, hvor det er. Han har smadret det fuldstændig. Det er altså et lille problem, Charles, hvis jeg skal rydde op til flere gange. Nej, du skal ikke stoppe det der, når det er, jeg har gang med det her, mand. Jeg hverken kan eller vil stoppes. Ja, det finder vi da i hvert fald ud af, Charles, men kan du ikke lige stoppe et... Oh my god, nu mistede jeg min skovl endda. Okay, vi kører bare helt ud over med hele den her. Det er fint, jeg skal ikke bruge den mere alligevel, forhåbentlig. Jeg skal nok få dig ned med nakken, Charles, men vi skal i hvert fald have en anden hurtig bil, hvis det er, vi skal have ham ned med nakken. Og her, der har... den der væltede lige der, mens jeg gik forbi, åbenbart. Har vi en grøn Lamborghini? Ja, bare have din ben nede. Det er fint, Charles. Jeg kan godt køre under. Det er godt. Ja, okay. Også bare tage mig op. Det er helt fint. Okay, jeg fløj ind i tanden på ham. Og ud igennem. Vent. Hvordan er det, det ser ud? Charles, du ser mega dum ud. Ej, det kan du altså ikke være bekendt at sige. Vi skal da i hvert fald lige have fjernet de der tænder nede under, så han ser endnu dummere ud. Vi skal have ryddet for missilvogne, så lad os bare tage de bedste biler, der er. Okay. Vi bliver nødt til at styre udenom de der... Nej. Ja, Charles, det kan du ikke lade være med det der. Nej, du sagde, jeg så dum ud. Smadrej. Bilerne! Jeg undskyld så. Undskyld for, at jeg gjorde det der. Undskyldning ikke er godtaget. What the hell, Charles? Du fik det hele til at crash, eller var det bare fordi, du synes, du så grim ud? Så nu skal du sørge for at få din... alting til at... altså, dine tænder igen. Ja, jeg brød mig altså ikke om at se grim ud. Så må du bare prøve igen, hvis du kan. Selvfølgelig kan jeg det, og vi starter med en kæmpe lastbil, som... ingenting har i sin trailer, og det er derfor, den bare swinger sådan et sted. Det kender vi jo alt for... du gjorde ingenting der, Charles! Eller, det gjorde du faktisk lidt. Du tog den der kæmpe... Okay, ja. Armen er råd af! Se det her, kan du sige farvel? Vi har allerede taget en arm. Vi har allerede taget en af Charles' arm. Farvel. Og den er smadret. Den er helt lille. Den er... han forbløder. Han forbløder sådan, Charles, der. Men vi må ikke sige, at han ser dum ud. Bare rolig. Jeg er fuldstændig glad med det ben. Det var overhovedet slet ikke mit yndlingsben. Så prøv at se, de her to, det er mit yndlingsben. Så du bare, ja. Jeg er ligeglad. Okay, hvis han er ligeglad, så er han da aldrig glad. Ja, men så må vi jo gå efter de ben, som du faktisk godt kan lide, Charles. Okay, ja, jeg har kørt den. Sådan der. Vi rammer nogle af bagbenene. Det er fint. Prøv, hvis vi tager alle de her ben ud, ikke, så har han ikke nogen ben at stå på længere. Så kan det være, at han falder ned på sin hjul, og så kører han bare ind i mig i stedet. Oh my god. Men så får han ramt dem i hovedet. Så vi fortsætter vores eventyr her med de her biler, som vi sådan set har allerede brugt tidligere. Men, han har spærret den af. Jeg kører bare udenom. Det er ligegyldigt. Jeg kører bare udenom. Det er fuldstændig... Hvordan er det her? Hvordan lykkedes det mig at gøre det her? Hvordan har jeg fået en bil til at sidde på den her måde på vejen? Det giver absolut ingen mening overhovedet. Men så må vi lige tage den her og så rydde vejen. Sådan. God. Ej, Charles, prøv at det kunne være rigtig fedt, hvis du lige gad at fjerne din ben der. Okay, så skib hyt dig. Hvis du tør... kan du bare køre. Charles, når du har fjernet dem, så skal du holde den væk, okay? Fordi det kunne ikke være særlig... Oh my god! Det var det der, jeg ville med en af superbilerne. Oh my god. Okay. Vi flyver bare videre. Ja, afsted. Stikker af. Team Rocket-bilen der næsten. Ja. Farvel, men prøv lige at se. Vi har fået og lavet en ny skorsten til 22 Charles. Han behøver slet ikke den der. Hvorfor har han to deroppe?
det... Nå, det er fordi, det skal ligne djævlehorn. Men det er vigtigt at huske på, at Charles er ikke et damptog. Han er et ADHD-tog. Like videoen, hvis du forstod den joke. Og hvis du ikke forstod joken, må du gerne like den alligevel. Og gerne ind der, jeg når at flyve ind med den næsebil i hovedet på 24. Åh, jeg har glemt hans laserøjen. Men det hjælper ingenting overhovedet. Vi flyver afsted og laver endnu en skorsten. Og prøv lige at se. What? Hvordan ramte vi øjnene? Vent, det var da han laserede os. Det var da han laserede os. Laserede han sin egen øjne. Oh my god. Charles, det var lidt farligt det der. Og begynder at laser, mens det er, vi er i gang med at flyve igennem dig. Så laser du bare ind i dig selv jo. Jeg har ikke sådan en særlig snak, når det er over der. Jeg har ikke så meget mund tilbage, men du kan bare komme af med alle dine biler, og du kan sikkert ikke ramme mig mere. Charles, er du okay? Du lyder sådan lidt presset. Men du bad mig om at komme af med nogle flere biler, så det gør vi. Kan du ikke lige... Altså, jeg kan ikke... Prøv at se, jeg kan ikke... Det er jo fuldstændig udødeligt, de der biler der. Ja, okay, tak. Det var sødt af dig. Det der var ikke sødt af dig. Du har smadret min bus halvt igennem jorden. Hvordan har du overhovedet gjort det? What the hell? Hvordan er det... Okay, Charles, du er supernatural being. Helt sikkert, men... Okay, ja. Det er fedt, du bare tæver løs med min bus her. Yes, okay. Ej, kan du ikke lige tæve den helt ned ad jorden? Yes, så jeg kan ikke engang... Jeg kan ikke styre den nogen steder hen. Okay, ja, bare laser også. Yes. Lidt noget mere laser. Okay, nu ramte han mig i stedet. Og det er ikke så godt, den her. Den sidder fast deri. Ja, stop med de der ben der, Charles. Jeg sidder jo ikke inde længere. Okay, vi tager den lige ud, og så fjerner vi den, og så... ja, så det var ikke så stor en succes med den bus der, som også lige sprang i luften. Men heldigvis har vi fire af de her busser, så dem kan vi godt komme kørende med. Okay, ikke ramme. Kom kørende med. Åh, please. Åh, ja. Han ramte en lille smule. Men sådan der, lige ind i smasken på ham. Men det er godt værd, det lækker en lille smule her. Problemet er så set ikke at ramme ind i smasken på ham. Og ja, vi parkerer bussen her. Problemet er, vi skal jo gå efter benene. Så er det meget godt, vi har en masse flere biler. Please gå efter mine ben. Jeg kan ikke klare mere i hovedet, okay? Tak. Af ren barmhjertighed. Her kører vi efter din ben nu, Charles. I promise. Sådan der. Åh, vi får næsten to. Vi får to ben. What? Haps, et bagben og et sideben der, som stadig står. Men det skal vi nok på en eller anden måde få væltet. Det var herovre, der væltede det, altså. Så jeg ved ikke. Det er magisk sideben. Vi kan gøre det med den her lastbil her. Det er jeg sikker på. Jeg hader trailerne på dem her. Det er da helt utroligt, mand. Jesus Christ her. Okay, jeg ramte overhovedet ikke noget som helst, fordi jeg prøvede at undgå de der kæmpe tentakler, han bare altså ben, der han kommer med nogle gange der. Okay, du fik to ben på en gang. Det synes jeg ikke var så cool, så derfor så måske prøver at stoppe dig lidt mere. Jeg forstod ikke helt, hvad Charles sagde der. Men ja, skriv lige gerne meget gerne ned i kommentaren, hvad det var, han sagde der. Så jeg kører bare videre her med den her bus lige her. Så nej, fjern! Okay, der bliver der bare lige kylet med en bus der. Vi ses, bus. Ja, det er derovre, der er skole. Den vej. Nu er vi næsten fået åbnet op for, at de her to missilvogne her. Vi har også missilvogne derovre. Tre missilvogne skal vi nok få sprunget Charles godt og grundigt i loften. Men lad os lige få kørt her med den her i hvert fald, som er lidt svær at styre nogle gange. Jeg har fjernet den. Ja, så går vi efter B. Okay, vi går ikke efter B. Vi går efter en... Eller jul måske. Er vi vej ned til jul? Og vi vej ned til en drivaksel og en eksplosion i hvert fald. Du bløder lidt der, Charles. Jeg synes, det drøber lidt med blodet. Vi fik faktisk en aksel. Så kan det være, at han kører sporet, når det er, han skal prøve at køre med jul i stedet, når han ingen ben er tilbage. Men apropos jul, så har vi nogle flere biler. vi skal gå efter... Prøv, jeg kører direkte ind i det her ben lige her. Så, okay, jeg kørte ikke direkte ind i benet. Jeg kørte lidt skævt hen i et juletræ, okay? Og så snittede jeg det der ben. Jeg vil have væltet det her ben. Må sådan en lille pissbil her, den kan vælte sådan et ben der. Og så hopper ud. Så er det en større effekt. Okay, det er overhovedet ikke en større effekt. Det fløj bare lige over. Og bilen er bare fuldstændig desintegreret og eksisterer ikke længere. Men måske, hvis vi lige cutter der, så falder det store stykke herop. Og jeg bryder mig ikke helt om, at det bare svæver i luften der. Det synes jeg ikke er så cool. Så derfor, det er en perfekt aim, det her. Sådan der. Yeah! Hvad? Hvorfor er det der? Hvorfor er det bunden af den, der falder ned, og ikke toppen af den? Hvad er det, den hænger fast i heroppe? Er der en usynlig snor ind til Charles eller sådan noget? Altså, hallo? Hvorfor falder du ikke ned? Fald ned en gang. Du kan ikke bare blive hængende. Nu kommer jeg altså lige med min hammer her. Nej, nu ligner det til gengæld bare, at han har fået vorter eller
sådan noget skoldkopper. Det skal du gå til lægen med, Charles. Jeg tror, jeg skal gå til lægen med mit ansigt, hvis jeg skal gå til lægen med noget som helst. Det kan du faktisk have ret i. Det lyder som en rigtig god idé, men hvad der også lyder som en god idé, det er at komme med den her gig. Ej, jeg kan jo ikke køre forbi med den der. Okay, prøv, jeg lover ikke at flyve ind i ansigtet på dig, Charles. Okay, så skidpytter. Værsgo, kør ind i min ben. Mange tak, Charles. Jeg lover at køre ind i din ben. Bare rolig, jeg skal nok dreje af her. Yes! Ej, kunne du ikke lige have flyttet det der ene? Ej, han snød mig. Jeg troede, han var venlig, men han brugte det der store ben til at blokere med. Så jeg ikke kunne ramme de andre ben. Okay, det kommer faktisk til at blive lidt vanskeligt at ramme de andre ben, fordi det der ben der, det blokerer hele tiden åbenbart. Prøv at ramme mig, Charles. Du kan ikke nå mig. Men det er tid til at ty til en kæmpe missilvogn. Vi skal bare ikke snitte nogen af de andre vogne, så eksploderer vi fuldstændig. Åh, Charles, du må ikke røre mig, please. Åh, ja, så det... Åh, det lækker nu fuldstændig, fordi når vi eksploderer ansigtet af Charles her. Og vognen kører stadig. Er du der? Alting er lækker lige nu fuldstændig. I ser præcis det samme som mig. Absolut ingenting. Eller lige det røde her. Og hallo? Charles, du har ikke fået det hele til at lægge igen, vel? Er du død? Er du eksploderet? Jeg kan høre bilen derinde, og ting, der går i stykker. Men oh my god, hvad sker der herude foran? Ting flyver afsted. Åh, der har været en eller anden eksplosion. Okay, det er mig, der har været skyld i eksplosionen. Men eksplosionen, det hele, det lagger bare fuldstændig ned her. Hvor jeg er glad for, at vi får lov til at se det. Jeg havde troet, at det hele laggede sådan meget, at vi ikke kunne få lov til at se det overhovedet. Men hold det op. Der, Charles, jeg kørte ind i hovedet på dig. Det var ikke helt med vilje. Jeg ville faktisk hellere have ramt din ben, men du kan måske lige godt se noget med øjet deroppe til siden, men ellers så er der ikke særlig meget ansigt tilbage. Det ligner, din dampbeholder foran er eksploderet, Charles. Det er ikke så godt til gengæld. Men vi har fået ramt benet derover en lille smule. Kan vi køre med siden her, og så bare svinge hele vejen over her, og så whoops, hen her, og så ramme det her ben herover måske? Det ved jeg ikke. Men sikkert rod, vi har fået lavet her, mand. Hele vejen næsten ind til førerhuset. Hallo, er der nogen hen? Der er faktisk vitterligt tomt. jeg havde ikke regnet med, at der var lidt tomt her. Jeg troede, det var sådan helt solid, men ja, vi har faktisk lavet hul herind. Der kan man se. Vinduerne er dog lidt svære at se ud af. De er dækket fuldstændig af blod. Charles, hvis du bruger de der ben endnu en gang... Nej, stop med at bruge dem. Hallo, Charles. Hvis du bruger de der ben endnu en gang til, så tager jeg den sidste missilvogn lige der. Så åbn op for de ben der. Ja, det er godt. Tak. Jeg vil ikke have mere missilvogn. Jeg vil bare have til min ben. Jeg fatter ikke en bjælde af, hvad han siger, mand. Det er som om, man taler med uden ansigt i munden. Uden mund i munden. Men nu går vi efter de ben der. Okay, vi går en lille smule efter ansigtet her. Sorry, Charles. Jeg ved godt, jeg lovede ikke at gå ind, hvis du fjernede dine ben. Men nej, det var missilvogn, jeg lovede ikke at bruge. Nu falder det der andet ben endelig ned. Det var der med en på tide. Men det lykkedes ikke fuldstændig at få fjernet det der ben der. Til gengæld, det om bagved benet er røget. Så nu har han kun et ben til siden herovre. Prøv lige at se en syg fed dobbeltdækkerbus her, mand. Den er totalt sort og grøn. Ligesom Hackett Show farvet. Er den her dobbeltdækkerbus blevet fuldstændig hacket af hackeren til overhovedet slet ikke at kunne noget, eller er den overpowered af hackeren? Det finder vi ud af. Ej, nogensinde, eller hvad? Når Charles bare smadrer den. Okay, ja. Den får lov til at flyve. Nej. Det gør du ikke. Det gør du ikke, Charles. Det gør du ikke. Du kaster den jo direkte hen på missilvognen. Nej! Please, nej! Min missilvogn! Nej, min anden missilvogn! Den originale, det OG missilvogn! No! Den skulle jeg bruge, den der, Charles! Du lovede ikke at bruge din ben mere! Jeg nåede at komme til tiden som tog, og det holdt jeg aldrig. Okay, Charles, hvis vi ikke holder, hvad vi lover, mand, så tager jeg da bare den her missilvogn her, og så skal du bare se, hvordan jeg kører lige ind i smasken på dig her, mand! Sådan der! Nu lægger det fuldstændig, og jeg ved ikke, om jeg overlever den eksplosion. Jeg prøver at komme væk. Jeg har 2 FPS lige nu. Det hele eksploderer. Har vi smadret Charles fuldstændig? Det ved jeg ikke, men det finder vi ud af lige om lidt, når det er, vi vågner op fra vores koma, som det synes, at det er, vi er på vej ind i. Hallo? Kan I stadig høre mig derude? Oh my god. Hvad er der dog sket her med Charles' ene ben? Det er jo fuldstændig... Der ryger et stykke hjul der. Men Charles, hvor er dit ben henne? Har du mistet et ben? Du har kun et ben tilbage. Du har kun et yndlingsben. Du har mistet hele ansigtet. Jeg tror ikke, vi får noget svar fra Charles. Jeg er næsten ked af at sige det, men jeg tror godt, vi kan skyde en hvid pil efter det Charles' svar. Men spørgsmålet er, om vi også skal skyde en kampvogn skud efter ham. Og det, prøv at, det lagger fuldstændig. Det er ikke videoen, der lagger. Prøv at se, alting er helt okay herovre, men det inde i spillet lagger det fuldstændig, fordi der er så mange ting, spillet skal tænke på at udregne. For eksempel det her skud her.
Charles, hvad vil du gøre? Okay, du har stadig den der. Så hvis vi bare kører ind på siden her, så kan vi ikke blive ramt af den. Ja, jeg kan godt se, du prøver at ramme mig, Charles. Du kan godt glemme alt om det. Du kan godt glemme det. Se, den rører mig overhovedet slet ikke. Ja, du prøver, men du rammer ikke. Der er ikke noget at komme efter. Og du har heller ikke engang laserøjne, fordi dine øjne de er bare væk. Dem ristede du jo væk selv. Okay, hvis vi kører en lille smule frem her, så kan det være, at vi kan skyde den der ene arm af der. Og vi kan se, hvor den sidder fast. Der. Det er der, vi skal ramme. Ej, nej, nej. Kom, vi skal lige lidt frem igen. Vi skal have kanonen ned. Ja, han prøver at nakke os. Jeg ved ikke, om han vinker farvel, eller om han prøver at nakke os, men jeg prøver i hvert fald at nakke ham her. Der røg den! Der røg hans anden arm! Let's go! Vi ses, Choo-Choo Charles' anden arm. Din morderiske arm der, mand. Og her troede jeg, at jeg var nødt til at gå efter alle dine ben derude i siderne. Men det behøvede jeg slet ikke. Jeg skulle bare tage forbenene der, så er du fuldstændig ukampdygtig. Du kan ingenting gøre lige nu. Andet end i hvert fald spillet lækker. Og udover med kampvognen her. En af de mange biler i det her. Eller køretøjer. Sådan der. Væk med den engang. Vi er nemlig ikke helt færdige med at nakke Charles her. Fordi nu, hvor han ikke længere har de der tentakler eller laserøjne til at lase os, så skal vi altså prøve at se, om vi kan kappe hans ben af der. Både de to bagved og dem foran. Og vi skal have noget, der fylder. En bus for eksempel. Som også er nogenlunde solid. Ikke ligesom sådan en trailer eller en lastbil med en trailer. Det eneste problem er, at det lagger, så det bliver lidt svært at styre. Okay, jeg kørte bare ind i jorden der. Okay, jeg ved ikke, om jeg kan nå at få nok fart på nu. Men vi prøver i hvert fald. Vi skal styre her hen imod det her ben her. Ja, den ser næsten god ud. Den ser næsten god ud. Ah, vi får snittet den. Nej, det var ikke helt nok. Men skal vi ikke se, om vi kan få lagget det ene ben af ham der engang her? Og sådan der, der. Sådan der. Ja, perfekt. Åh, vent, hvorfor er jeg inde i bussen? Jeg er inde i bussen. Hjælp! Hjælp! Okay, jeg er ude af bussen. Sådan der. Ej, nu nåede jeg ikke at se benene, der faldt ned, men jeg når lige at se slutningen af benene, der falder ned. Så fik vi fjernet den ene side af benene. Skal vi bare lige have den anden? Men vi har masser af busser tilbage. Vi har 4 styks. Så jeg prøver at se, om vi kan fjerne de to sidste ben, der er omme på venstre side af Choo-choo-charles. Jeg er faktisk bare rigtig glad for, at han ikke har sine store, tykke tentakler der, eller ben, eller hvad vi nu end vil kalde dem, til at spære af, når det er, jeg kommer kørende her med sådan en dobbeltdækker her. Og vi skal lige huske at sigte og dreje og dreje og dreje. Vi flyver for langt. Vi flyver for langt. Nej, vi rammer kun. Vi snitter kun toppen. Ej, jeg fløj for hurtigt. Hvordan kan den dobbeltdækkerbus her køre for hurtigt? Så prøver vi med sådan en ganske almindelig bil her, faktisk. Eller okay, den er ikke ganske almindelig. Det er i hvert fald en gammel bil. Amerikanerbil, vil jeg næsten kalde den. Se om vi kan ramme. Ja, vi ramte ikke. Eller gør. Vi rammer en lille smule, men det er sådan lidt det forkerte sted. Jeg tænker, det bliver bedst at få begge kottet af på én gang heroppe i toppen. Lad os tage monster trucken, for det er jo et monster tog. Så en monster truck versus et monster tog. Ja, måske vi... Hvorfor? Var den så solid? Eller hvorfor er den så svag, den der monster truck der? Vi har monster truck mere, så vi kan prøve igen. Yeah. Her kommer benet. Monster benet bliver nakket af monster truck. Ja. Fik vi begge to eller kun det ene? Ej, vi fik kun det ene, men det vælter ind i Charles og smadrer hans hjul foran. Yes! Var det... Okay, måske ikke helt hjulet, men i hvert fald noget akslen, ikke også? Ja, nu rører du overhovedet ikke akslen. Okay, vi fik et ben! Sådan der. Og prøv at se, hvor lidt vi mangler af det der ben. Så tæt på. Første monster truck. Anden monster truck. Yay! Kan vi lige få en poop-emoji og en tommel-op-emoji i kommentarerne for det? Men er det busserne, der lige kan afslutte det her fuldstændig? Det finder vi jo af meget hurtigt. Vi skal helst ikke have meget fart på med de her busser, har jeg fundet ud af. Ja, sådan der. Det er genialt. Det er perfekt. Sådan der. Ja, det lykkedes. Benet falder af. Choo-choo Charles står stadig. Hvordan er det muligt, at han stadig flyver? What the hell? Nej, han falder. Han falder. Han er besejret. Choo-choo Charles er gone. Han er kommet til endestationen. Det er slut. Han er kørt ind på lokomotivværkstedet og bliver skilt ad. Det er ikke længere Choo-choo Charles. Det er bye bye buddy. Kan I sige farvel til Choo-choo Charles? Jeg håber ikke, I har forventet, at I skulle have en billet ombord på ham, for det er bare gone, og spillet lagger fuldstændig ud. Men hey, mens det er spillet lagger fuldstændig, så kan du jo klikke ind på den video der. Og tusind tak, fordi du så med for den her gang. Hvis du ikke har lavet subscribet, så husk at gøre det. Men ellers, så klik på den der lille video lige der, og så ses vi i det næste video. Hej hej. Jeg tror, spillet crashed. Hej hej, den der. Klik der.